Vi står her ved et af de overnatningssteder, som vi benytter, når vi besøger Kanchanaburi-egnen i Thailand. Og stedet her er kort som et af de bedste overnatningssteder i området her. Man kan se, at det er telte, som er bygget op som et slags hus. Og så ligger det ned til Quai Noi-floden. Herover ses receptionen. Nede bagved der er restauranten. Og så kan man gå herned og se udsigten ud over området her. Ud over Quai Noi-floden. Så man ser det derude. Og så nede i bunden af resortet, der ligger der en naturpool med vand direkte op fra bjergene af. Men sådan her ser det altså ud. Og herfra der er der ikke langt ud til nogle af de kendte seværdigheder i området her, blandt andet Hellfire Pass.